Her er TV Midtjylland, TV for børn, unge og hele familien i det midtjyske. Og velkommen til Tid med Teddy. Jeg er dagens vært, jeg hedder Teddy. Og i dag har vi fået besøg af Bjerringbro Model Jernbaneklub. Og goddag med dig. Tak. Først og fremmest vil jeg jo gerne høre, hvem er du? Jeg hedder Peter Kær, og jeg er 69 år, og er medlem af klubben ude i Bjerringbro. Ja. I god dag. Og hvor længe har du været medlem? Jamen, det har jeg været nu i godt 6 år. Ja. Jeg var tidligere medlem af en anden klub herinde i Viborg, men valgte så Bjerringbro. Men du har en interesse for modeljernbaner. Og hvor er den interesse opsprunget fra? Altså, hvor får man idéen til? Den er faktisk startet ret skidt. Okay. Fordi i midten af 50'erne, der har jeg været en 5-6 år gammel, og der boede jeg i nærheden af jernbanestrækningen, der kører mellem Aarhus og Aalborg, og var tit nede og kigge på tog. Og der var jeg ikke klogere dengang, end at jeg ofte gik ned, og så samlede jeg små sten op, og så gik jeg op på en bro, der gik hen over banelægen, og så når der kom damplokomotiver dengang, så kastede jeg sten efter damplokomotiverne. Okay. For jeg var ikke klogere, end at når den sendte alt det her damp og røg op, så på et tidspunkt, så kom der flere og flere skyer, og til sidst, så kunne solen jo ikke skinne på mig. men ellers, også som dreng, lå jeg og skrev bilnummer i et vejkryds, og togene passerede, og jeg har helt i mange år set de her tog passere i Randers. Og så flyttede vi på et tidspunkt i 1960 ind til Rådhuspladsen ind i Randers. Ja. Og der havde jeg snakket med mine forældre meget om at få elektrisk tog, for det var ret typisk, at drenge fra min overgang havde elektrisk tog der i 50'erne og 60'erne. Og så pludselig en dag, vi havde masser af rum derinde, så står der et bord 5x3 meter, og en masse skinner og tog og vogner det hele. Jeg tror, jeg har fået det fyldte skæve. Ja. Og der starter det jo rigtig med, det er jo svært at sige lige, hvad man tændte på. Men måske havde det noget med at gøre, at det var en mini-verden, ja, man kørte med. Men en eller anden form for fascination har der jo været ved de her tog. Og det kører så nogle år, hvor jeg udvikler med huse og landskaber og tog og vogne og det hele. Jeg bliver jo ældre så, og så kommer jeg ind i puberteten, så får jeg andre interesser. Og den dag i dag kan jeg faktisk ikke engang huske, hvad blev der alt det, jeg havde. Tog og vogne og skinner og det hele. Nej. Og så først i starten af 90'erne, så begynder jeg at læse om det og høre om det. Og på et tidspunkt, så bliver der indkaldt til en generalforsamling her i Viborg. Og så bliver der etableret Viborg Modeljernbaneklub, og den er jeg med i fra starten. Ja. Og så der fra starten af 90'erne og så til i dag, der har hobbyen udviklet sig eksplosivt. Altså flere og flere klubber, flere og flere interesserer sig for det, flere og flere forretninger, flere og flere steder kan man købe modeltog. Det er jo således i dag, at det foregår i specialforretninger. De ligger ikke bare lige rundt om hjørnet. Vi kan købe lidt her i nærheden i Ulstrup ved en, der sælger, men ellers er det noget, der hedder Nørresundby, Kolding eller de netforretninger, der nu engang er. Og hvordan kan det være, at man skal hele vejen Nørresundby og Kolding for at skaffe dem? Altså, det kan man jo godt undre sig over, synes jeg. De er jo flotte, de der modelfly, eller ikke modelfly, slået en model. Altså, det der ligger i det spørgsmål, det kan være, hvorfor har en almindelig legetøjsforretning ikke elektrisk tog? Ja, lige præcis. Det kan jeg ikke umiddelbart svare på. Det har måske lidt at gøre med, at det er en, synes jeg, en forholdsvis dyr sport. Altså typisk, skal du have et moderne tog i dag, så ligger vi omkring op mod 3.000 kroner. Vogne 400-500 kroner.
Så det er en rimelig dyr hobby, synes jeg. Men ellers, hvorfor det blev i specialforretninger indsporet på den vej, det ved jeg faktisk ikke. Der kan være flere årsager til det. Ja. Nu siger du, det er en dyr hobby. Altså, ja. Det er en dyr hobby, ikke? Med specialtog og sådan noget. Ja. Hvor mange penge ligger man i det? Altså, hvor mange penge har du lagt i hobbyen? Jamen, nu er det begrænset, hvor meget jeg har lagt i tog og vogne, fordi jeg koncentrerer mig om at lave alle vores bygninger. Okay. Og i vores klub, der er det bygninger fra 60'erne af. De bygninger, der var i 1960 omkring Bjerringbro, Viborg og de forskellige stationer, vi nu kører igennem. Så der vil være nogen, der vil bedre kunne svare på, hvor mange penge de har lagt i det. Men jeg har da, kender da medlemmer, der har lagt 100.000, 200.000, 300.000, hold da op. Endnu mere, som har ikke bare et tog, 20 tog, 30 tog, 80, 100 tog. Så der er en bred vifte af, hvor mange penge man investerer i det. Ja. Og det er jo ikke alle, der har et anlæg derhjemme, fordi det kræver plads. Ja. Så mange samler jo, kan man kalde det, vitrinemodeller, og har dem stående i æsker eller i en vitrine, men kører ikke med det. Hvad er en vitrinemodel? Jamen det er jo nærmest et nyt tog, man sætter op på en hylde, og så kigger man bare på det. Okay. Man bruger ikke toget. Nej. Altså det illustrerer en begejstring, en eller anden form for begejstring. Ja. Der er også mange, der har baner hjemme i deres private hjem. Ja. Men som sagt, det kræver et rum. Ja. Det havde jeg også en overgang. Men valgte så at gå i klub, forening, for at være sammen med andre. Altså det sociale, og kan stille spørgsmål og kan lære. Og så droppede jeg det derhjemme og er udelukkende på vores store anlæg i Bjerringbro i dag. Ja, okay. Men du siger så, at du bruger mest tid på at bygge bygningerne. Ja. Hvordan bygger man en bygning? Jamen, det gør man ud efter punkt 1, punkt 2, punkt 3, gør dit og dat. Ja. Hovedsensen er, at jeg bygger bygninger af 2 mm pap. Ja. Jeg ser pap. Det skærer jeg ud. Jeg får som regel en tegning på et hus, lad os sige 1-100.000. Så har jeg en omregningstabel, hvor jeg måler på tegninger, ganger med et eller andet, og så får jeg den størrelse, huset skal være i. Ja. Så skærer jeg det ud i pap. Skærer ud til døre, skærer ud til vinduer, og så samler jeg sider og endegavlen. Det gør jeg med 4x4 mm trælister, og så lægger jeg tag på, også af karton. Og så slutter jeg af med at lægge mursten på siderne, sætte vinduer i, sætte det rigtige tag på, hvis det er tegl eller forskellige andre typer. Således at du faktisk har et hus mage til det originale, men i miniature. Okay. Så det er såre simpelt. Midlerne, jeg bruger til det, de er rimelig billige. Ja. Plastik, pap, plastik, ja. Det vil sige, du bygger det helt fra bunden af? Helt fra bunden af. Helt fra bunden af. Fuldstændig. Hold op. Og har jeg ingen tegning, så går jeg ud og affotograferer og måler op og prøver at få størrelsesforholdene så korrekt som muligt. Man kræver det ikke sindssyg præcision, altså at vide præcis, så skal der være den mursten, og der skal være det. Og... Jo, det er... Du skal jo prøve at fange virkeligheden bedst muligt. Ja. Men vi har jo mulighed på nettet. Kan du gå ind og finde gule, røde, brune mursten i forskellige størrelser, afhængig af, hvad størrelsen nu skal være. Og, jamen, tagrender. Alt muligt som virkeligheden. Det er faktisk virkeligheden, jeg bare laver i miniformat. Ja. Og det er pillearbejde. Og det er samtidig under lup. Ja. Og det kan nemt tage 3-4 uger. Og bare lave en lille bygning. Hold da op. Time efter time. Ja. Men det er sjovt. Det synes jeg, det er sjovt. Ja. Ja. Ja, forhåbentlig altså. For ja. Så sidder man vel ikke og bruger så lang tid på det. Og det er specielt sjovt, fordi nu er vi i Bjerringbro, og dem, der kommer ud, de kan jo pludselig genkende. Mange af dem, de var unge i 60'erne, ikke? Ja. Det var der, fru Jensen boede, og der var telefoncentralen, og det var der, vi besøgte Anna, og så videre, så videre. Ja, ja. De kan genkende deres liv dengang. Fordi det er de samme bygninger, de er bare i småtskåret størrelse. Ej, hvor skægt. Ja. Sjovt. Der er mange, der synes, det er sjovt. Ja. Netop fordi, for du kan jo købe byggesæt, du kan også købe færdigbyggede bygninger, men de fleste af fabrikkerne, de er fra Tyskland. Ja. Det bliver tyske snit, det bliver tyske bygninger.
Det her, det er de bygninger, som vi bygger, de ligger langs strækningen reelt Randers, Langå, Ulstrup, Rødkalsbro og op til Struer. Ja. Dem, der ligger lige op af skinnelægemet. Det er de bygninger, vi har på vores anlæg. Så vi kører den rute der, ja, som i virkeligheden, med køreplaner og det hele, og rigtige tog og vogne, og transporterer og arrangerer på stationer og det hele. Ja. Fuldstændig som virkeligheden. Okay. Så det bliver sådan helt, man bliver sådan helt lille barn igen, når man kører med de der tog måske? Altså. Det gør man, fordi man kører efter et formål. Ja. Man kører ikke bare rundt og rundt og har fuld knald på tog, for eksempel. Nej, nej. Men man kører ikke til station, og man får, vi har jo lys og signaler det hele, og kommer ind på de spor, man skal, og får ved, hvilke vogne, der skal læses af på den station, eventuelt nogle andre vogne, der skal videre til den næste station. Fuldstændig som virkeligheden. Okay. Køreplaner som virkeligheden. Ja, men det er elektronisk, er det ikke det? Jo. Når man kører med tog, og hvad kræver det så af elektronik? Altså, i gamle dage, når du satte tog på skinnerne, så var der en transformator, du kunne køre med forskellige hastigheder. Ja. Når du satte et tog mere på, så kørte det med samme hastighed. I dag er der en lille chips, der sidder der i. Det vil sige, at på et anlæg kan du smide 100 tog på. Du kører individuelt med togene, som du vil køre med den. Og det blev så avanceret, at vi kører det på vores små telefoner. Ja, nå. Det er simpelthen at sige, at man kan få nogle apps, der simpelthen kan få til at køre. Okay. Så når vi har køreplan, så er der en, der har et tog, og han har sin lille håndholdte her, og så kører han med tog efter køreplanen. Det er da smart. Og så 10, 20, 30 tog, altså det er... Ja. Og togene i dag, de er jo indbygget, nogen har 10, 15, 20 lydeffekter. Nå. Der er lagt den rigtige lyd ind i tog, ja, så når den starter op, så står den og snorer lidt, og enten begynder at køre, og horn og... Ej, hvor sjovt. Ja, og helt ekstreme, så er der nogen, man kan åbne og lukke dørene på nogle af personvognene. Ja. Det udvikler sig. Ja. Og nøjagtigheden i virkeligheden bliver mere og mere ekstrem. Ja. Det bliver faktisk så ekstrem, at vi, hvis ikke vi passer på, så ender vi en dag, hvor når et tog vælter, så er altså faren for, at der falder et trin af, eller en lampe af, eller et eller andet. Altså, det er sådan en balancegang, hvor flotte skal togene være, ja, før de ender op på en hylde og ikke kan køres med. Ja, okay. Så, men de er meget naturtro i dag. Ja. Lys og alt muligt, jamen det er helt fantastisk. Ja. Men det er ikke svært at koordinere så mange, altså jeg tænker, hvis man har 30 tog, man skal koordinere, er det ikke svært? Jo, hvis man har en køreplan, så ved du hvor du starter fra, og du ved, hvornår du skal køre fra stationen, og du kører på nogle signaler, og er der rødt, så venter du ude ved signalet, som i virkeligheden. Når det bliver grønt, kører du ind til perronen, og der skal du så være et antal minutter, ja, og så får du afgang til den næste station, hvis ikke du skal ind og arrangere og have noget med. Så det er nemt nok. Det er styret via signaler, og det er styret via, at vi har en stationsforstander, som styrer de enkelte stationer. Så det vil sige, at man har forskellige roller, alt efter hvor man står henne? Ja, man. Ja. Nogle passer stationerne, sporskifter det hele, og nogle kører med togene, og så kan der være nogle andre, som overtager rangering på de enkelte stationer. Ja. Så der er forskellige funktioner, ja, så man skal være nogle stykker til. Ja. Ved vores skal vi helst være 8-10 stykker, for at kunne køre det rigtigt. Ja, men man kan godt have været flere, ikke? Åh, altså, jo. Ja. Jo. Hvor mange kan man være for at køre sådan en modelbane? Kan man være lige så mange, man vil? Eller? Altså, det er jo som regel lokalerne, der begrænser pladsen, fordi en stor del af lokalerne, det er jo selve anlægget. Ja. Så nogle steder, der skal man sådan snige sig omkring hinanden, så afhængig af, hvor stor anlægget er, så er der også en begrænsning på, hvor mange man kan være. Ja. Helt sikkert. Bygger du så kun husene, eller er du også med, når I kører med togene? Jeg er begyndt stille og roligt at købe tog og vogne, der relaterer til den bane, vi skal have. Ja. Og det, jeg har, det har noget med at gøre, at vi skal have en privat bane. Ja. Så derfor kører jeg i tog og vogne, således at det passer til den private bane, vi nu får bygget. Den er så ikke bygget endnu. Nej. Men ellers er det 95%, det er at lave bygninger. Okay. For mit vedkommende. Ja. Andre tager sig af de andre interesser i klubben. Ja. Hvor stor er den bane, I bygger så? Altså. Jamen altså, vi har et hovedlokale, som vel er 10 gange 7 meter. Nå, hold da. Og så da vi er 6 meter under jorden i en bunker,
så kører vi jo igennem til den næste værelse, igennem 30-35 cm mure af beton. Ja. Og vi har en 7-8 rum derude. Ja. Vi har fuldt køkken. Det er jo en tidligere beredskabsbunker. Ja. Så det er jo en bunker, der har været plads til en 30-40 mennesker, der skulle være i flere måneder dernede i en krigssituation. Ja. Så vi har køkken, vi har badeværelse og en 5-6 lokaler. Og der kører vi så ind igennem lokalerne. Ja. Og så har vi skærme. Det er det, vi er nødt til at have, ja, når vi står i et lokale for at og kan følge med i, hvad der foregår i andre lokaler. Og, jamen det er, og så telefoner mellem alle stationerne. Så kommunikation foregår på telefon og skærmene. Ja. Når vi har køreplan, så kører vi simpelthen efter et ur, som kan køre hurtigere end normal tid. Så bestemmer, hvor hurtigt det skal køre i forhold til den virkelige tidsplan. Det bliver mere og mere avanceret. Ja, det må man sige. Ja, det udvikler sig jo, ja, hele tiden. Og i dag kører man jo model 2 på strøm. Ja. Vi har to typer. Det, som alle kender, Märklin og Rocco, ja, det er noget, vi kalder AC. Det er altså vekselstrøm. Ja. Det er med de normale skinner, men med strømførende i midten. Ja. Og så er der en slæbesko, der kører og får strøm op der. Okay. Det anden type, det er jævnstrøm. Ja. Der ligger strøm i skinnerne. Det ser mere naturtro ud, fordi der har man ikke den midterskinne, som jo ikke er i virkeligheden. Nej. Der får den strøm direkte fra skinnerne. Det er de to typer, man primært kører med. Ja. Så det skal man lige passe på, når man rører ved, hvis der er strøm i skinnerne, kunne jeg forestille mig? Nej, altså det er kun mellem 12 og 16 volt. Nå, okay, så det er ikke så slemt. Du kan næsten mærke det lidt. Nu er vi kommet til det, som jeg har glædet mig allermest til. Dagens genstand. Og dagens genstand i dag, det er faktisk to forskellige genstande. Ja. Hvad er det egentlig, vi har her? Det ene er jo et typisk dansk hus. Ja. Som har en størrelsesforhold 1-87. Ja. Det vil sige, det hus, det eksisterer i virkeligheden. Ja. Og er bygget ned i størrelse 1-87. Ja. Hvor findes det hen, det her hus? Det der, det findes i nærheden af Ulstrup. Ja, Ulstrup? I nærheden af Ulstrup station. Okay. Alle vores bygninger ligger langs jernbanen. Ja, okay. Så det er et af de huse, der næsten har havet lidt til jernbanen. Ja. Så det er identisk så godt som muligt. Ja. Altså, man kan lave det endnu. Der er nogen, der har maskiner i dag, der kan lave huset. Altså så fantastisk flot og nøjagtigt. Men det behøver vi ikke. Vi ser jo husene fra en vis afstand ude på anlægget. Ja. Men det er den standard, at jeg bygger derude i klubben. Ja. Og der er også en lille, hvis man kigger her på siden, så er der sådan en lille mand, der står herude. Jamen det er jo virkeligheden. Altså, materialemæssigt er det jo pap, papir, plastik. Ja. Og så er der nogle ting, man kan købe. Ja. Blandet på et hus, et gelænder. Ja. Det er købt færdigt. Og tegltag, som er blevet lavet så flotte i dag, dem lavede man selv i gamle dage. Ja. Det var et kæmpe arbejde. Man brugte sådan nogle folier, hvor man trykkede ud, så det kom til at ligne tegelsten. Ja. Dem kan man købe i dag i plastik. Okay. Og så bemaler man jo den farve, det skal være. Ja. Men ellers er det jo i store træk pap, papir, plastik. Ja, det kan små trælister og maling, og så for nogens vedkommende, så var det jo hvidt hus. Det ville være murstenshus, røde, gule og forskellige arter. Ja. Men det er faktisk ret simpelt. Ja. Men det er tidsrøvende. Ja, det kan man godt forestille sig. Ja, det er virkelig. Når man kigger på det, det er jo helt, altså tagspærer og sådan noget. Ja. Er det glad for bunden af tagspærerne også? Det må have taget enormt lang tid at lave, fordi de ligner jo virkelig tagspærer. Hvis jeg sidder, nu er jeg jo pensioneret, så jeg sidder hjemme og laver bygninger. Ja. Og jeg kan godt bruge en 3-4 timer, 14 dage på at bygge sådan et hus. Ja, hold op. Det er langsomt i affære. Ja, det kunne man godt forestille sig, når man kigger på det, ja, fordi det tager noget tid. Ja, det gør det. Det er pillearbejde, og noget af det er som jeg også sagde sidst, under loop. Ja. Hvordan laver man tagspærer?
Jamen, for sådan en rygte der, det er jo bare en længdeskåret. En af de der rygge, der er her, der er skåret tynd, og så lagt op som ryggen, så det ser ud som om, at der ligger enkelte tagsten og sådan lag af. Og så maler man så bagefter? Det er jo science. Selvfølgelig en teglfarve i det her. Ja, selvfølgelig. Ja, med røde tag. Men ellers er det i forhold til, hvordan husets tag er. Ja. Det kan også være skifertag. Ja. Det kan være eternittag. Ja. Det kan være paptag. Der er mange typer tag i dag, men vi kan lave dem alle sammen. Ja. Og så bruger vi, jeg bruger en lille metal. Det er faktisk en blomsterpinde. Jeg maler sølvfarve til en lille tagregner. Okay. Og så ligger det bare på? Ja. Ja. Vinduen, det er transparent plastik. Ja. Og for at danne, hvad det hedder, kar, det er nogle små selvklæbende hvide lister, jeg lægger på. Ja. Til, ja, så afhængig om der er 6, 12 eller 18 vinduer i. Ja. Nu kan man også se, altså det kan I jo se, ikke se som seer derude, men jeg kan i hvert fald se, at inde i huset, der står der hus 21. Er det ikke 21? Nej, der står hus 2. Det har noget at gøre med, at nogle af vores huse, de står løs på vores store anlæg. Ja. Så har vi ved siden af udstillingsanlæg, ja, som vi tager ud på messer eller i andre sammenhænge og viser frem. Ja. Så tager vi de samme hus her. Ja. Det har sin egen placering på udstillingsanlæg. Ah. Så har jeg været fri for at skulle lave to ens bygninger. Ja, ej, hvor smart. Fordi det udstillingsanlæg, vi har, det præsenterer Bjerringbro station og Ulstrup station. Ja. Og der vil det jo være de samme huse, vi har på det store anlæg, som vi blot tager op og fylder over på vores udstillingsanlæg. Okay. Nej, hvor smart. Men det vil så sige, at så når man tager på udstilling, så har alle husene et nummer? Altså... Et vist antal. Ja. Det er langt fra alle. Ja. Altså vores udstillingsanlæg, det er noget med 1,20 meter gange 3 meter. Ja. Altså større er det ikke. Okay. Så det er... Ja. Men princippet er nøjagtigt det samme udstillingsanlæg, som det er ved det store anlæg derinde. Ja. Det viser princippet det samme. Ja. Spændende. Og så er der en lille bil til jer også. Ja. Det er i tilfælde her, der er det en Volvo 140. Ja. Og vi har fabrikker i Tyskland, som producerer modelbiler, ja, med til virkelighedens biler. Nå, så der findes jo oceaner af modeller, ja, og farver. Og vi har omkring, jeg tror vi har et par hundrede modelbiler ude på vores anlæg. Det er jo primært modeller før 1970, ja, fordi bilernes virkelighed skal gerne falde ind med de huse, vi også har. Ja, og ja, det er jo klart. Så vi kan sige, at 1970 er en skæringslinje ude ved os. Det, vi har, det er før 1970. Det er før, og det er vores modelbil også. Ja. Og det er jo håndlavede biler, som i en prisgruppe ligger mellem 80 og 150 kroner stykket. Hold op, og man skal bruge mange gange, kunne jeg forestille mig. Ja. Men det er jo fordi, de laves i få antal, ja, og det er ofte bestilte modeller, ja, man sender til fabrikken, og arbejdslønninger og få i antal, og det ene med det andet gør, og de skal jo samles i hånden, det gør altså, at vi kommer op i et prisleje, ja, og nogen helt op til 200 kroner. Hold da helt op. Hvor mange biler bruger man? Altså? Uha! Cirka. Jamen, det tror jeg også er meget forskelligt, for ja, du vil se mange anlæg, som, hvor det primært er skinner, tog og vogne, hvor de ikke har gjort ret meget ud af landskaber, bygninger og modelbiler og sådan noget, fordi deres interesse det ligger omkring selve tog og vogne og skinner. Ikke? Ja. Ved at jeg kom ud i klubben, har de jo så været heldige, at de havde en, der vil lave bygninger, ja, og landskaber. Og derfor er vores anlæg virkelig bygget op med ikke kun tog, vogne og skinner, men også med identisk landskab, ja, der passer også til, ja, det, der var dengang. Hold op. Så der, jamen... Og det er fra før 60'erne, siger du. Altså, men vi skal helst ikke længere op end 1970. Nej, tingene skal være før. Ja. Hvordan kan det være, det skal være før? Jamen, det er en beslutning, vi tager. Ja. Og det gælder også, at når vi kører, så kører vi i poker. Ja.
Togene er jo lavet helt tilbage fra midten af 1800-tallet og så til i dag. Ja. Og der er forskellige epoker, som vi også kører køreplansmæssigt. Ja. Og der falder bilerne jo også ind i, hvilke biler kørte i 1963, ja. Eller i 55, ja. Eller 30'erne. Ja. Så der skulle bilerne også helst passe ind. Vi skifter ikke bilerne ud, når vi kører tog i epoker. Nej, nej. Men der har vi forskellige tog. Ja. Vi kører ikke med damplokomotiver i dag. Nej. Ergo skal vi tilbage i en epoke, hvor de hører hjemme. Ja. Og sådan er det delt op. Okay. I forskellige epoker. Og det vælger man simpelthen klubmæssigt. Ja. Og vi har altså valgt, at vores skal være dansk. De skal være identisk med strækning lange over Struer. Ja. Og så en lille sidebane og på et senere tidspunkt frem til Randershavn. Ja. Det er, som virkeligheden er. Ja. Andre vælger noget andet. Nogle kører med tyske landskaber, tyske huse. Og, altså, det er jo fantasien, der, ja. Eller en beslutningsproces, at vi har valgt det, vi har gjort. Ja. Ja, for det er jo næsten kun fantasien, så det grænser for, hvordan man sætter ting op. Du kan lave alt i miniformat i dag. Ja. Og hvis man besøger, som jeg har omtalt, det her miniatyrwunderland i Hamburg, du vil være vildt imponeret. Ja. Der er elevatorer, der kører op og ned, altså fuldstændig som virkeligheden. Ja, ja, det er den her gigantiske togbane, der ligger i to etager. I to etager. Og ja. Det er på størrelse med mere end håndboldhaller. Ja. Altså det er kæmpestort. Ja. 140 millioner har man investeret, ja. Indtil nu, ja. I anlægget. Det er jo helt stort, for det er vildt. Det er jo helt vildt. Men ja. Inspirerende. Flot. Ja. Det kunne vi jo snakke meget mere om, men det kunne vi godt. Men desværre så er vores tid gået i dag for det her program, men selvfølgelig så håber jeg selvfølgelig, at vi ses igen i morgen, hvor vi skal snakke meget mere om det her. Ja, gerne. Og jeg vil bare sige tak, fordi I så med. Husk, at I kan gense det her program på YouTube. Eller I kan finde os på Instagram, hvor I kan se forskellige billeder, der vi laver. Og samtidig så kan man gå ind og like os på Facebook og følge os derinde og se andre programmer, vi også laver. Tak fordi I så med, og vi ses igen i morgen. Hej derude.
Her er TV Midtjylland, TV for børn, unge og hele familien i det midtjyske.